Kaliber 22. Nogen opfandt universet, andre fandt på æteren, og den skulle der jo fyldes noget i, så derfor blev radioen opfundet. Vi har opfundet et program, vi kalder Kaliber 22, og det står i aften i opdagelsernes tegn. Når man har opfundet noget, er det vigtigt, at der ikke er andre, der stjæler ens idé. Vi rapporterer fra patentkontoret, som det lød i 1938. Palle Jensen har levet af at være opfinder i 25 år, og han kan fortælle, hvordan det føles, når en opfindelse er ved at blive til. Jeg får sådan en særlig ophidselsesstemning, når sådan en type idé kommer. Jeg kan mærke det, at der er altså noget der, som presser sig på. Og så gælder det om at tage det alvorligt. Kaffebakker, der kan skære hovedet af folk og uger med telefaxer, stammer fra en helt anden opfinder, nemlig den altvidende Q, der forsyner agent 007 med ny teknik. Og så har Mick Schack talt med Peter Hartung om endnu en genial opfinder. Han bor i Anneby. Men opfindelser er ikke bare dimser og dingenoter, skruer og apparater. Man kan også opfinde universer, der ikke eksisterer. Endnu i hvert fald. Det gjorde George Orwell for eksempel, da han skrev bogen 1984. Men hans fremtidsvision var lige så meget et udtryk for hans egen tids bekymringer. Therese Hoppe er fremtidsforsker, og hun synes ikke, at danskerne i dag er særlig bange for den teknologiske fremtid. Vi falder ikke på halen for teknologi. Vi falder på halen for det, vi kan bruge det til. I høj grad. Og hvis det er noget, vi kan bruge i vores hverdag, ja tak. Mick Schack og det mobile Schackenborg besøger en anden opfinder, denne gang i tankernes verden. Han hedder Robert Storm Petersen. Og selvom det efter sigende er svært at spå, især om fremtiden, taler vi med Jens Jørgen Thorsten om kunstnere, der gør det. Nemlig dem, der laver verdensbilleder. Både de verdensbilleder, der allerede er her, og dem, der er på vej. Altså at være skæbne, det er jo at lave noget, der ikke er set før. Så man kan godt sige, at han opfinder noget nyt. Man kan også sige, at han opdager det. Men de er jo en slags opfindere. Arlund Ramsdal, Ølenslæger Sommer og Schack opfinder verden for sidste gang dette efterår. Velkommen til programmet Kaliber 22. Blandt mine egne dele kan man blandt meget andet finde en olivenske, som jeg engang har fået gratis til et Tupperware-party. Den er af gul plastik og har en lille spydlignende ting for enden, så man kan spide olivenet. Selve skeen er af olivenstørrelse, og så er der hul, så olivensaften kan løbe fra. Jeg har aldrig brugt den. Man er vel kvinde nok til at have så lange negle, at man selv kan spide sin oliven. Men hver gang jeg ser den, så undres jeg. Undres over, at der på et eller andet tidspunkt har siddet en eller anden og tænkt, denne verden bliver ikke fuldendt, før olivenskeen findes. Og måske er olivenskeen blevet til af den samme undren. En eller anden har undret sig over, at man altid skal stå og hælde olivensaft ned i et andet glas, og så hælde de ønskede oliven fra, inden man hælder saften tilbage. Og ud af den undren er irritationen opstået. Irritationen over, at ting er besværlige. Og ud af irritationen kom så olivenskeen. Og på den måde er mange store opfindelser sikkert blevet til. Store opfindelser som for eksempel ketchuppumpen, cyklen, den elektriske kniv, hyldende nøgleringe, frankeringsmaskiner, hatte med indbyggede paraplyer, hjulet, æggekoger og babyalarmer. Andre opfindelser er sikkert opstået af fejltagelser. Nogen har tabt sand ned i et bål, og pludselig havde man glas. Og det er ganske vist, for jeg har selv set det i Asterix. Eller en eller anden snottet møgeunge har tabt en håndfuld chili og ned i noget kedeligt kød, og pludselig havde vi chili con carne. Det vigtigste med opfindelser er, at der er nogen, der gider undre sig, som stopper op og tænker, ups, hvad skete der her? Eller hvorfor er der aldrig nogen, der har tænkt på? Og når opfinderen så har tænkt på det og er blevet grinet af, har produceret det, som alle tror er en fuldstændig latterlig og unødig dims, og så endelig får solgt sit patent og tjener millioner, så kan vi alle sammen sidde og kigge på tingene og sige, hvor er det dog banalt? Jeg kunne for eksempel godt tænke mig at vide, hvem det er, der har udtænkt hullemaskiner med en udtrækkelig plastikdims, der gør, at hullerne altid kommer til at sidde præcis samme sted på papiret. Se, det synes jeg er genialt. Opfindelser handler vel egentlig om stræben, og ikke mindst om nysgerrighed. Den drengede nysgerrighed, der får nogen til at skille et vækkeur, bare for at se, hvad der er inde i. Det er længslen efter at nå videre, og vide, hvad der er om det næste hjørne, hvor langt man kan gå, hvor meget man kan gøre.
Og man kunne selvfølgelig sige, at den stræben har bragt os atombomben, bakteriologisk krigsførelse, forurening og roterende spisehuse. Men tænk, hvis der aldrig var nogen, der havde overvejet, hvordan det var at gå oprejst, og så prøvede det og var ligeglad med, at de andre grinede, fordi det så så tåbeligt ud. Jeg kunne godt lide at vide, hvor mange opfindelser jeg har været med til at slå ihjel med hverdagsagtig middelmådigt sløvsind. De gange, hvor en eller anden er kommet og sagt, hvorfor må der aldrig er nogen, der har lavet det og det? Og jeg så har grinet hånligt og med på det jævne, skåret i alle ansigtsudtryk, snæret, at det er der nok nogen, der har. Eller også så er det noget, man slet ikke har brug for. Og det er ikke bare mig, der har sagt det. Bag mig har der ekkoene stået og hundreders småmennesker, der i flok har grinet af tanken om ture til månen, vogne, der kan køre af sig selv, mennesker, der taler med hinanden gennem en lille ledning og elektrisk lys. Og hvis der sidder en behjertet opfinder derude, så lover jeg at lade være med at grine, hvis bare en eller anden kunne opfinde en tidsskruetvinge. Ikke noget fancy med at rejse frem og tilbage i tiden, det er lige meget. Bare en ting, man kunne sætte på dagene for at spænde dem ud, så de blev lidt længere. Kan du huske, hvad det første var, de opfandt? Jeg kan ikke sige opfandt det, men jeg eksperimenterede med en evighedsmaskine. Har de også været i lav med den? Det skal alle opfinder. Skal de det? Ja, og så skal de komme over og vide, hvorfor den går i stå. De skal kunne beregne det på overvej, når vi er klar over det. Når de så har fået det på afstand, så kan de fortsætte. Jeg troede egentlig, at evighedsmaskinens problem var noget, man nåede til efter mange, mange små eksperimenter og mange små opfindelser. Det kan ikke lade sig gøre. Nej, det kan ikke lade sig gøre, det er klar over. Men det var fuldstændig dødsejler, det kunne slet ikke lade sig gøre. Pelle Jensen er en travl mand. I over 25 år har han levet af at være professionel opfinder. Han går rundt helt for sig selv i sin store lejlighed på Forhåbningsholms Allé på Frederiksberg, klædt i blå Kansas overall og rødtærende skjorte, og så finder han på. Det er blevet til flere hundrede patenter i karrieren, og der er altid nye projekter, der rumsterer. Kaliber 22's reporter Carsten Arlund fangede Pelle Jensen en times tid, før han skulle rejse til Paris, for at vise sit nyeste og hidtil største projekt frem. Det er en model af det, som jeg mener bliver fremtidens trafiksystem, nemlig et blandet system, som både er et bilsystem og et togsystem, som består af små elbiler, som kan køre som en ganske almindelig bil, men som altså også kan køre op og ride på toppen af en trekantet skinne, og deroppe blive koblet sammen med andre, sådan at de danner et sammenhængende tog. Og det gør nemlig, at energiforbruget i systemet bliver reduceret til under en tredjedel, og det gør, at alle emissioner fra systemet bliver reduceret tilsvarende, sådan at det er et meget rent system, som vil egne sig vældig godt til store byer som Los Angeles eller Mexico City. Og der har også været utrolig interesse fra Mexico City, hvor jeg har haft en delegation herover i flere omgange og se på systemet. Det hedder RUF-systemet, fordi så kan man komme afsted i en RUF. Det har amerikanerne haft lidt svært ved at forstå, men efterhånden har de accepteret begrebet, og det er faktisk blevet meget populært i USA. Det her rum, vi står i, det er jo sådan en slags udstillingslokale, hvor du kan vise ting frem for gæster, forestiller jeg mig. Skal vi prøve at gå ned i det allerhelligste, der hvor faktisk de fleste af dine opfindelser bliver født? Ja. Ja, de mennesker, som man kunne kalde de små private opfindere, det er vel i grunden en menneskegruppe, som meget let kan være hjemfalden til udnyttelse af andre, for de er så ivrige. De er ivrige, de er store optimister og ofte også store idealister. Ja, det ligner jo et rigtigt opfinderværksted, det her. Med massevis af reoler, som går helt til loftet og højt til loftet, skal jeg love for. Og overalt er der fyldt med elektroniske dele og søm og skruer og skilte på det hele. Ordenssans, det må man have. Ja, det er faktisk nødvendigt, fordi jeg har rigtig mange komponenter liggende. Også under gulvet her ligger der lige så mange, som du kan se ovenpå. Og det er vigtigt for mig hurtigt at kunne finde ting til at lave prototyper af. Men lige så vigtigt er det, at når jeg så er færdig, at jeg så kan lægge dem tilbage i en bestemt skuffe, så jeg kan finde dem igen. Så derfor gør jeg utrolig meget ud af at holde orden ind imellem. Så en opfinder skal både kunne være kreativ, men også disciplinere sig selv. Det er den spænding der, som giver, at nogle ting kommer til at ske. Lad os prøve at gå ind i det næste rum, som er sådan endnu mere heldigt. Fordi det er simpelthen her, hvor du går til daglig og udtænker
dine idéer. Hvad er det, der står her på bordet? Det er en såkaldt fingeraftrykslæser, fordi vi løber jo alle sammen rundt med en helt unik kode på fingerspidserne. Der er jo ikke ét menneske i hele verden, der har præcis det samme mønster, som jeg har på min pegefinger. Og det gør, at alle de steder, hvor vi skal bruge personlige koder, og det kunne være som en nøgle til en dør for eksempel, eller adgangskode til en computer, eller en pinkode til dankortet, der kunne man lige så godt bruge et fingeraftryk, hvis det kan aflæses på en nem, pålidelig og robust måde. Og det er faktisk det, som det apparat, vi står foran, kan gøre. Der står også en maskine herom. Hvad er det for en? Ja, det er sådan et lille pussy apparat, som jeg har lavet. Men det har nu en meget vigtig funktion, især for ældre mennesker, som nu min far, da han fyldte 80 år. Han havde i de sidste 30 år ikke kunnet høre fuglesang, fordi hans hørelse manglede de høje frekvenser. Han kunne sagtens klare sig på almindelige talefrekvenser. Og det har ærget ham grusomt, fordi han kunne se om foråret, at lærken var på himlen, men han kunne ikke høre den. Og han brokkede sig lidt over, at det måtte da kunne løses, det problem. Og jeg skød det lidt hen og sagde, nej, det kan vist ikke lade sig gøre. Men i al hemmelighed, så lavede jeg et apparat, som jeg kalder en lærkofon. Og det er sådan en slags elektronisk båndoptager, som snupper et lille bid af lærkesangen og afspiller den igen langsommere, sådan at alle frekvenser bliver sænket til for eksempel det halve eller en tredjedel. Og så kan han høre det. Det lyder godt nok ikke præcis som i gamle dage, men det giver en oplevelse af, at der er altså liv i naturen, og han kan genopleve fuglesangen. Og det er så sådan en lille trekantet kasse, ligner sådan en pyramide. Og du har sat en snor i, jeg kan forestille mig det, for at man kan have den omkring halsen. Og så står der en båndoptager her. Lad os prøve at tænde for båndoptageren i første omgang. Ja, det er jo i hvert fald lærken, som har givet navn til din opfindelse. Hvordan virker opfindelsen så? Ja, så tænder man for apparatet her, og så skal vi andre prøve at være stille. Damerne, de holdt sig for ørerne til sidst. Hvad kalder de dem? Jeg kalder dem for kyklekyr. Det er altså en lille metaldåse, en hul metaldåse, med membranen den ene side, ikke? Ja. Og så er der en snor i, og et stykke karton. Og så er der harpiks på snoren, det vil sige, der er en lille fidus ved legeringen. Men når nu man klemmer det papir om snoren, bevæger det ned efter bestemte ryg, så galer den som en hane eller kravler som en høne. Der kan rappe som mand og som en kalkun. Det kan lave som mig. Lad os høre helt op og svare. Men man skal være musikalsk, ja, for at gøre det. Ellers får man ikke noget af. Det er hanen. Er der nu noget at tjene? Er der penge i sådan en lille opfindelse, som en blækdåse med en små i? Ja, der er igen det, og der er det, og der er det.